Der er ansat som salgsassistent i Bauhaus. Jeg kom i lære i Bauhaus i 98, og så blev udlært i 2000. Det sidste års tid har jeg også været ansat som noget, der hedder varedisponent. En varedisponent er en, som bestiller varer inden for nogle afdelinger, som jeg skal bestille varer på VVS-afdeling, Trælast-afdeling og Fise-afdeling. En typisk hverdag, det begynder for mig om mandagen, det er klokken 7. Jeg møder tidligt for, at jeg kan bestille varer, inden det kommer alt for mange forstyrrelser, som kunder. Så det jeg gør, når jeg kommer, jeg møder lidt før 7, og så har Bauhaus indført et system, hvor man tager et kort med magnetstribe på, og det er som en tidsregistreringskort. Så skal man køre kortet igennem, ligesom man bruger en pengeautomat, for at kunne registrere en, når man møder på arbejde. Så lægger jeg mine ting på plads i skabet. Vi har to rum, en til herre og en til dame, hvor at vi opbevarer vores personlige ting, jakker osv. Så går jeg stille og roligt rundt og bestiller varer, og så de andre, de møder normalt klokken 8 eller klokken 9. Og så et tidspunkt der omkring klokken 10, så holder jeg pause, og jeg får en kvarters pause om formiddagen. En kvarters pause om eftermiddagen. Og jeg plejer at holde min pause på kantinen, hvor jeg går op ovenpå til kantinen og tager en kop kaffe, og så spiser nogen mad, jeg har med hjemmefra. Og så sidder de andre afhængig af tidspunkt. Nogle gange chefer sidder deroppe, og andre gange kassepersonale, og andre gange mine andre kolleger. Og det er også Jyllands Posten, eller en af de gratis aviser, liggende deroppe, hvis man gerne vil have den. Så falder man i snak med nogen, eller det kan godt være, at man sidder helt på sig selv, og så spiser stille og roligt. Og så efter det kvarter er gået, så går man ned igen, og så går i gang med arbejde. Så går jeg per afdeling igennem og bestiller varer. Og nogle gange varebestilling, det tager kun 2 timer, og andre gange tager den 6 timer. Kommer an på, hvor mange kunder det har været det sidste uges tid, eller det sidste dages tid. Så omkring 12, eller halv 1 tiden, så spiser jeg frokost. Og det er lidt forskelligt. Nogle tager ud, den ligger en pølsevogn. Der står en pølsevogn udenfor, så kan man købe en pølse. Men jeg har altid haft min bedre madpakke hjemmefra. Så tager jeg til kantinen, og så spiser jeg min frokost på kantinen. Og så frokostpause, det er en halv time. Og det er noget, man styrer selv, ligesom formiddag og eftermiddagspause. Det vil sige, at jeg noterer, jeg er kommet kvarter i 12, og så klokken 12, så skal jeg ned igen. Så skal jeg have min arbejdstøj på, og det er, hvor jeg har en navneskilt ovenpå en bitte vest. Og på vesten, det står her, hvor du hjælp. Og så navneskilt, så kan man sige, hvem jeg er, hvor jeg er ansat her. Og så om eftermiddagen, så er det også en eftermiddagsk kaffepause. Så skal jeg op og drikke kaffe igen. Det er en dejlig ting. At kunne slappe af lidt, fordi jeg er i butiksbranchen eller. Når man står på betongulv hele dagen, så bliver man meget træt i benen. Man får ikke lov til at sidde ned, når man er på arbejde. Man kan ikke bare hvile sig og sidde ned på en stærk flise eller på en disk eller et eller andet, fordi man skal være i gang med noget hele tiden. Så får man lov i ens pause at sidde ned og slappe af, tage en kop kaffe og kigge ud af vinduet. Tænk på, ej, sikkert en dejlig dag, gider jeg var derude. Så
Jamen snak om vejr. Hvorfor er det, at det vejr, det er altid så skønt, når man er på arbejde, og så dårligt, når man er fri? De fleste kunder, de kommer om sent om eftermiddagen og så om aftenen. Det er, når man har fyraften fra ens egen arbejde. Man har fået fri, så kan man komme ud og handle i Bauhaus. Så er det også der, hvor at mange bliver måske skuffet, fordi en halvdel af medarbejdere, de tager hjem klokken 5:30. Lige når de fleste mennesker, de begynder at komme ind i butikken. Men vi kan ikke være der alle sammen på den tid, hvor når kunderne de kommer. Vi skal bare gøre det så godt som muligt. Nu har jeg været på benen siden klokken 7. Og det er nogle dage, det er over 12 timer. Men det er efter aftale. Det er en aftale, jeg har lavet med min arbejdsgiver. At siden jeg er varedisponent, så nogle dage skal jeg mødes tidlig. Og så gå sent hjem. Men så den giver mig fri på andre tidspunkter. Som senere i ugen. Så kan det godt være, at den giver mig en ekstra fri dag. Så forlader jeg butikken, og så er jeg